Aarhus Kommune Natur og Miljø informerer om hjortene i Dyrehaven. Lige nu er hjortene i brunst, og så er de aggressive over for hinanden. De kan også finde på at angribe mennesker. Vi beder derfor publikum om at holde god afstand til dyrene og pas godt på jeres børn. Bliv på stierne. Undgå pludselige bevægelser. Og vend ikke ryggen til dyrene. Vi ønsker jer god tur i Dyrehaven.